Hej Natasha. Hej. Sidst vi stod og filmede hernede, der kiggede vi på en tablet for Wacom. Så lovede jeg dig, at vi skulle kigge på noget helt specielt, nemlig En slåsmaskine fra Shark Ninja. en slåsejsmaskine fra Shark Ninja. Det har vi gjort, og den her slåsejsmaskine, den kan lave andet end bare slåsejs. Den kan nemlig lave Frappe, selvfølgelig slåsejs, frossen juice, milkshake og frossen cocktail. ja, den har en række opskrifter, som er der. Og vi har forsøgt at lave Lesbian, slåsejs, frossen juice og frappe. ja. Og hvad kunne du bedst lide? Frossen juice, Frossen helt juice. klart. Ja. Og jeg kunne så bedst lide eller fra P'en, men den er lækker. En af de ting, jeg synes, nu er det jo mig, der har betjent den, Natasha, der har nydt godt af resultatet. Men en af de ting, der er fedt ved den, det er, at den er super nem at arbejde med. Hælder tingene ned her, der er et lille låg her, kommer ned der, og vupti, så starter man maskinen på et af de programmer, der står herude på forsiden. Vi lærte noget, da vi startede med at bruge maskinen i sin tid, for jeg har forsøgt at lave slåsejs af usød sodavand. Det skal man ikke gøre. Nej. Der skal være bestemt sukker i. Vi endte med at bruge en, som havde noget sukker i, men så puttede vi noget ekstra sukker i. Det kan man også gøre. Det kan man nemlig. Den skal have en vis mængde sukker, fordi ellers så virker fryseelementet ikke ordentligt, og så fryser det til, så bliver det dybfrossen simpelthen. Og det står alt sammen i den, og det er faktisk ret fedt, og der sidder endda en indikator herovre på forsiden for, om der er nok sukker i drikken, når man arbejder. Der er også en indikator for at se, om hvis du arbejder med alkoholbaseret drikke, om der er for lidt eller for meget alkohol i. Men den er nem. Så når vi har lavet en slåsejs for eksempel, så har det taget en halv time. Vi har lavet det én gang, så det Slåsejs? var det, vi lavede i dag. Det var frossen juice. Nej, det var slåsejs. Var det? Det var slåsejs. Så de gange vi har lavet slåsejs til dig eller til dine veninder, eller som i dag, så har det taget cirka en halv time at lave en portion, hvor der er 3-4 store glas i. Ja. Det tager lidt længere tid at lave frappé. Det har måske taget 3 kvarter at lave en portion frappé. Men der er nogle super lækre opskrifter med, og dem kan man bare følge. Så du kunne bedst lide den frosne juice. Ja. Eller faktisk nok, så var faktisk også bedst til det. Måske nok slåsejsen, der var den bedst. Og heldigvis så kan man jo vælge, hvad man har lyst til at drikke. Men hvis vi nu så kigger på den og siger, var det sådan en maskine, du gerne ville stå derhjemme? Ja. Ja, det er faktisk også, jeg skal være helt ærlig. Den er faktisk ret lækker. Så hvis vi skulle give den en karakter på en skala fra 1 til 10. 9. Det var hurtigt. 9. Ja, det er en fin karakter. Og den er faktisk ikke særlig dyr. Der kommer et prisskilt hernede i bunden af den video. Men den er ikke særlig dyr. Og så skal jeg sige en ting til. Nemlig, den er super nem at gøre ren. Og der er meget med de her maskiner, hvor der kommer sodavand, det gør der. Jo, det kan man faktisk godt, man kan lave på cola, hvor der kommer sukkerbaseret drikke i, eller alkoholbaseret drikke, eller kaffe og fløde og mælk og sådan nogle ting, så kan det blive beskidt og nærmest indvendigt. Den her, den er altså super nem at skille ad. Tag den her Rotationsting. ja, det er præcis, rotationsting ud. Gør køleelementet rent, og samle den igen. Det hele kan tages af super nemt, og det hele kan gøres rent, og det er virkelig dejligt. Så jeg er med på Natashas en 9'er. Det er en god karakter, og det er en god maskine. Ja. Natasha? Ja. Hvis jeg finder på noget andet, vi skal kigge på en dag, Jeg vil gerne med. så vil du gerne være med? Ja, helt klart. En kaffemaskine? Ikke en kaffemaskine. Jeg finder på noget andet. Må det ikke, der dukker noget andet op en dag, jeg skal kigge på hernede? Sikkert. Forhåbentlig snart. Forhåbentlig snart. Der gik sådan en periode på et par år, hvor jeg ikke var med i videoer. Okay. Så nu får jeg så skilt ud offentligt, det er bare så I ved det, ikke også? Det. Men Natasha, i dag, der har vi den, kigger lige på uret for at sige det helt rigtigt, den 21. december. 21. Nej, 21. Den 21. december. Så om 3 dage til juleaften, så skal vi ikke lige sige, God jul. det skal vi nemlig. God jul, og vi kan godt sige nytår. godt nytår. Tak fordi I så med.